Mange mennesker de kommer til mig, fordi noget i livet gør ondt. Det er ikke nødvendigvis fysisk. Ofte er det noget psykisk. Og nogle gange så er det bare følelsen af at have mistet kontakten til sig selv. Jeg tror grundlæggende på, at kroppen forsøger at fortælle os noget. Jeg har selv oplevet på egen krop, hvordan sorg og stress og gamle mønstre kan sætte sig. Det var også derfor, at jeg selv blev nysgerrig på kropsterapien. Det jeg virkelig brænder for, det er at hjælpe mennesker med at afkode, hvad det er, kroppen prøver at fortælle dem, og hjælpe dem til at finde ro og finde kontakt til sig selv. For mig der handler kropsterapi ikke bare om at fjerne symptomerne. Det handler for mig om at forstå, hvad kroppen prøver at fortælle. Når vi går ned med stress, vi oplever uro, eller vi oplever nogle gamle følelsesmæssige belastninger over lang tid, så kan det sætte sig som fysiske symptomer. Jeg arbejder meget helhedsorienteret, altså psykosomatisk. Og så arbejder jeg både med kroppen, nervesystemet og det følelsesmæssige. Det allervigtigste for mig, det er, at de mennesker, der kommer i min klinik, de føler sig mødt og føler sig trygge. Jeg ved om nogen, hvor svært det kan være at række ud, men jeg ved også, hvor meget der kan forandre sig, hvis man ikke behøver at klare det hele helt alene. Jeg forsøger ikke at fikse mennesker, når de kommer til mig i min klinik. Jeg forsøger at skabe et rum, hvor de kan mærke sig selv igen. Så hvis noget i dig længes efter ro og balance, så er du hjertelig velkommen her hos mig, og du behøver ikke have styr på det hele, inden du kommer.